Undskyld, hvad gør du, når næsen løber? Jeg hjælper over. Jeg hjælper naturligt. Og når øjnene klør? Har du hjælper øjer? Hjælper, klar du? Eller hvis græsset får dig til at nyse? Jeg hjælper. Du hjælper øjer. Og vand og medicin mod pollenallergi skal være billig. Klaramente, hjælper. Do you yellow? Husk at yellow, hvis det hele klør og finanserne krasser. Kig efter de gule fra Danske Oriefarm på apoteket.